Jeg står her med René Jardorf fra Jardekskæden. Og René, kan du fortælle mig lidt om, hvad I har at byde på til brudgommen på den store dag? Ja, altså først og fremmest vil jeg jo sige, at hvis man skal gå efter etikette og så videre i Danmark, så er det jo kjole og hvidt, som jo er det, som gommen har på, når han i hvert fald i kirkebryllup. Man kunne sige, så var det jo næsten unødvendigt, at vi udstillede herude, hvis vi kun havde kjole og hvidt, men heldigvis kan man sige, at det er blevet i dag mere end almindeligt, at man kan ligesom gøre sine egne ting og ligesom sætte præg på, hvordan man selv ønsker at se ud. Og meget ofte er det jo pigerne, der ønsker, at manden skal fremstå i en lidt mere, hvad skal vi sige, tidsvarende stil, men personligt synes jeg jo stadigvæk, at kjole og hvidt er et fantastisk valg til bryllup, fordi det er elegant, og det signalerer noget helt specielt, synes jeg. Kan du fortælle mig lidt om jacket? Jamen, jacket er jo som sagt en ting, som er importeret til Danmark, sådan set en tradition fra de angelsaksiske tradition fra England og Amerika, hvor man siger, at før kl. 15 om eftermiddagen, hvis man bliver gift der, som man kalder et formiddagsbryllup, så har man en jacket på, som består af en jakke med skøder, som vi kan se, og stribet buks, og dertil grå vest, eller hvad man nu sætter til. Man kan sige, at det er en tradition, som jeg synes flere og flere forespørger, og vi sælger ret pænt af det. Og vi er en af de få i Danmark, der kan levere det, så det er en meget flot ting, synes jeg, elegant også. Og meget ofte gør man så det, at man til aften, middagen, skifter til en smoking, og derfor viser vi meget med smoking. Der er også mange, der bliver gift i smoking, selvom man siger, at det må man ikke. Nogle nævner Emma Gade. Jeg har ikke selv kunne finde det hos Emma Gade, at der står noget om det, men smoking er noget, som også mange bruger til bryllup. Og ikke mindst til omklædningen og til middagen om aftenen. I har jo også alle former for tilbehør, og man kan faktisk få en pakkeløsning hos jer. Ja, det er korrekt, og det er vi jo blevet kendt for, i det at vi jo ikke skal gøre det så svært for folk at stå selv og vælge. Så derfor har vi med en økonomisk fordel sat nogle sæt sammen, og blandt andet jacketsættet, hvor man får jacket med stribet buks og det hele til en samlet pris, og inden for kjole og hvidt har vi også et sæt, hvor man får kjoleskjorte og vesten og hele kjolen til en samlet pris. Og vi har da også inden for alle vores smoking-sæt specielle favorable løsninger, hvor man får et samlet sæt. Vil du her til sidst lige vise os favoritmodellen i jeres butik? Ja, altså det er jo klart, at en virksomhed som vores, der har været med i gamet siden 1917, der har vi jo oplevet alle mulige typer af modeller, men lige for øjeblikket er der utrolig meget forespørgsel på slimfit, og især inden for smoking, som vi har meget stor succes med til de unge mennesker med slimfit. Og da vi selv producerer det meste af vores tøj og får det lavet ude i verden, forskellige systuer, jamen så kan vi jo ligesom prøve hele tiden at lave nogle nyheder, hvor vi laver nogle serier af gangen, og der har vi testet slimfit, som er helt fantastisk solgt lige for øjeblikket og populært.